Velkommen til MitBürkert, et område udelukkende til vores kunder. Her kan du få indsigt i alt, hvad der vedrører din konto. På MitBürkert oversigtssiden kan du se kundespecifikke oplysninger, herunder få et samlet overblik over de seneste ordrer, se aktuel ordrestatus og fakturaer, samt spore dine leverancer. Du kan også se oplysninger om din personlige Bürkert-kontakt, hvis du vil i kontakt med vedkommende. Fra oversigtssiden kan du navigere gennem følgende sektioner: mine ordrer, min ønskeliste, mine tilbud og mine services. Sektionen Mine ordrer viser alle dine ordrer, relaterede dokumenter og information. Her kan du hurtigt genbestille tidligere varer og spore åbne ordrer. Sektionen Min ønskeliste giver dig mulighed for at gemme varer, som du måske vil købe i fremtiden. Du kan endda tildele varer til en specifik projektønskeliste og dele dem med dine kolleger. Alle tilbud, der er relateret til din konto, er synlige. Det omfatter selvoprettede tilbud eller nogen, der er genereret af en Bürkert-ansat. For at gøre din projektgodkendelse hurtigere, giver sektionen Mine tilbud dig mulighed for at generere en oversigt over varer fra din indkøbskurv eller ønskeliste. Dette tilbud kan derefter sendes til og godkendes af din projektleder før iværksættelse. I sektionen Mine services kan du få et tilbud om services, herunder reparation eller kalibrering, booke en service på stedet, arrangere en returnering, gennemgå rapporter om nylige services og give en tilbagemelding. Se vores andre videoer for mere dybdegående oplysninger om disse områder.